Velkommen til Gladsaxe Gymnasie, og nu vil vi gerne give jer en rundtur. Nej, fuck ikke med det. Det her, det er så parkeringspladsen. Og det er det studiecenter 4. Der er en biograf. Og der er en biograf. Hej og velkommen alle sammen. Det her, det er vores store flotte biograf her på GG. Det her, vi sidder og ser film i undervisning, som f.eks. historie. Velkommen til blok 8. Det her, det er her, vi har de kunstneriske fag, som musik, billedkunst, mediefag og alt muligt andet. Og den nye bygning, den er nyere end de andre, og det er faktisk fedt. Det her, det er en klassisk gang her på GG. Flotte skulpturer. Godt, godt. Det her, det vi lige så, det var akvatoriet. Det var engang en svømmehal. Det er lavet af gode materialer. Og det er blevet til et rigtig kreativt lokale, som I nok kunne se. Så vi ses, rockstjerner. Det er det sofa-rum. Det giver mig lidt mere afslappet feel til undervisningen. Og i alle lokaler, der er der sådan nogle flotte citater. Velkommen til vores bibliotek. Hvis du er en rigtig borger, så er det her, du holder til. Det er det skolegården. Det her, hvor folk står og socialiserer ude i pauserne. Hey. Hej. Her spiller vi skak i frikvarteret. Godt lavet, mand. Nu har I været en tur rundt på skolen. Videre til de næste.